Hej alle sammen, det er Adam fra Planning Panda. Jeg vil i den her lille videotutorial forklare jer lidt om et par nye funktioner, som gerne skulle gøre det lettere for jer at administrere booking requests og forespørgsler i Planning Panda. Det første I ser, det er jo naturligvis altid det her login modul. Og vi har tilføjet en lille knap til jer, som gør, at I ikke altid skal ind og forbi den her side og klikke sign in. Fordi nu vil den bare huske jer, og dermed logge jer direkte ind på siden her, på infobordet som det første. Og det bruger vi jo til at informere de studerende om, hvad der egentlig lige foregår på DTU Ballerup i værkstederne, og måske hvordan at de benytter sig af systemet. Den ting, der vedrører jer mest, det er jo den her tab herovre i siden, som hedder Booking Request. Det er altså her, de studerendes forespørgsel, de ender, når de booker hos jer. Og det I ser, det er den her lange liste med forespørgsler. Og den kan være lidt uoverskuelig, så derfor så har vi tilføjet en funktion, der gør, at det er lidt lettere for jer at fremsøge netop de forespørgsler eller supervision request, booking request, som I har særlig interesse i. Og det kunne for eksempel være Mads og Hans Jørgen i Byg, som har mest interesse i de forespørgsler, som kommer ind i Build and Construct. Og vi kan dermed bare skrive BUI, eller vi kan fortsætte med at skrive Build and Construct, men det får vi ikke rigtig noget af, for den reagerer bare på de første par bogstaver, som man har skrevet. Og hermed kan vi altså se, at de booking requests, som knytter sig til Build and Construct, det drejer sig altså om en enkelt. Og det er en booking af Hans Jørgen. Den er foretaget af Adam Hartmann Petersen. Og den har vi kan nu vise, at den har været booket for 1 time siden, og det drejer sig om 22 personer. Så kan Hans Jørgen eller Mads, som jo har trykket ind på her, de kan lige tjekke booking ud, og de kan se, at den ligger mandag den 7. altså efter weekenden her, fra klokken 10 til 16. Og det drejer sig om undervisning i fundamentstøbning, og så giver det måske bedre mening, at det er hele 22 personer, det drejer sig om. Yderligere information er således, at det er i forbindelse med kurset 3223. Og i tilfælde af, at man har lyst til lige at snakke lidt med ham Adam der om, hvad det egentlig drejer sig om det her kursus, og hvad du skal forberede inden, så kan man blot klikke på navnet, og så får man altså adgang til oplysninger omkring Adam Hartmann Petersen. Og man kan endvidere blot klikke på mailen her, for at ende med at skulle skrive en mail til Adam Hartmann Petersen, eller ringe til ham. Vi kan trykke tilbage igen, og vi kan nu lade som om, at det i stedet for er Brian i maskinhallen, at vi er mest interesseret i. Eller som er mest interesseret i sine bookinger i maskinhallen. Og vi kan blot skrive maskine. Og dermed så søger den altså på, hvad der ligger af booking forespørgsler i maskinhallen. Og altså dem, som Brian han er mest interesseret i at reagere på. Og han kan dermed se, at Brian han er booket til en forespørgsel igen af Adam Hartmann. Og det drejer sig om 7 personer i det her tilfælde. Og vi kan klikke på den. Og så ændrer kalenderen herover altså fokus. Det er test af en Stirling motor. Og det er også i forbindelse med et kursus, som hedder 42422. Samtidig kan vi også se, at hans svejsestation er blevet booket, og det er også 2 timer siden, at den blev booket. Sådan foregår det i alle facilities. Der er altså ikke nogen begrænsning for, hvilke facilities eller værksteder I kan søge på. Hvis det var Kasper, så kunne han altså søge på elektromekanisk shop. Og så vil den altså komme frem med de her elektromekaniske enheder her. Der kan vi se, at lasercutterne er blevet booket i 1 time, 3 personer, det er også Adam Hartmann. Og vi kan ligeledes se, at hans milling machine, han fræser, er blevet booket af 2 personer i 1 time. Det var alt for nu. Tak fordi I kiggede med, og hvis I har nogle spørgsmål, så skal I være velkommen til at skrive på adam@planningpanda.com. Jeg glæder mig til at høre fra jer. Hej så længe.